Fokusere. Ja, det gør den. Hej alle sammen og velkommen til det her video. Det går ondt i øjnene, det siger til dig. Det går fucking ondt i øjnene. Prøv din kæft. Det tak, der lys, tak, der. Tak. Ej, jeg synes, vi har hørt nok fra din stemme i dag. Tak. Jeg prøver det smøret. Du skal plukke den der monobryn før du... Wow. Jeg har ikke monobryn. Hvis du kunne se... Hvad er ikke monobryn? Jo, du har monobryn. Nej, hvordan er det her? Du har ikke plukket din bryn. Jeg er sjov på alle, jeg har monobryn. I dag i den her video, så har jeg min storebror med. Ja. Yay. Til jer, som ikke kender min storebror endnu, det her, det er, jeg præsenterer dig selv. Jeg hedder Aykut. Jeg hedder Aykut. Hold din kæft. Jeg hedder Aykut. Jeg hedder Aykut. Jeg hedder Aykut. Jeg er 21 år gammel. Jeg laver min fritid. Jeg er YouTuber. Jeg hedder Aykut. Jeg er 18 år gammel. Nej, vent lige forfra. Det rager ikke dem, hvad jeg laver i min fritid. Han går ikke. Hold din kæft. Hold din kæft. Hold din kæft. Han går ikke. Hold din kæft. Ikke mere. Okay. Det her nævner sådan fritid, ikke? Han arbejder i en fucking benzintank. Okay. Sig det. Sig det. Sig det. Sig det. Han arbejder i en benzintank. Hvorfor skal ikke lyde det? Hvorfor skal ikke lyde det? Hvorfor? Fordi det kan man aldrig mange små børn. Ej, hvor hun griner. Åh! Åh! Du har lort rundt om munden. Der kommer alligevel ved jer. De var nødt til at pille. Se, hun har lort i munden. Lyset, det er ikke godt for hendes øjne. Hun lukter lort, sagde hende. Nå jo, det som den her video den kommer til at handle om, det er, at vi skal ringe til... Vi prankcaller butikker. Ja, og til jer små børn, der ikke ved, hvad prank call betyder, så betyder det, at vi laver... Vi har fundet... Hvor mange telefonnumre har vi fundet? Jeg har fundet 8. Jeg har fundet den. Du har ikke fundet den. Jeg har fundet den. Okay, du må gerne få den. Jeg har 8 numre, som jeg har inde på Safari. Det kan I se her. Så skal du sige 1, 2, 3, 4. Okay. Vælg 1 fra 8. 2. Den vil jeg have, den vil jeg have. Ej, det siger du. Kender jeg ikke godt med stemmen? Nej. Sig til ham, du skal have en pizza med lort. En pizza med lort? Nej, først sig. Først sig, at du gerne vil have en pizza med, hvad hedder det? Er det muligt med lidt lort og sådan? Nej, jo, jeg siger, hej, vi kan have en salatdressing, eller en salatpizza. Med nødder. Kan med nødder. Ja. Med nødder. Og så siger jeg sådan der, men kan jeg få lidt lort med sådan til sidst? Okay, efter jeg snakker, kan du give mig den. Er der et hemmeligt nummer? Nej. I stedet for dig, vil du gerne lort. Hej, jeg hedder Jens. Sig sig. Jo, jeg hedder Jens. Martin. Martin. Ja, hallo? Ja, hej. Hej, du snakker med Martin. Lige så skal jeg skrive. Hej Martin, ja? Ja, jeg vil lige høre. Kan du råde mig til jeres bedste pizza? Ja, hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Nørrebro. Vi kan ikke levere mere til Nørrebro, min ven. Hvor kan I levere til? Fra Frederiksberg? Kun Frederiksberg. Okay, jeg skal til Frederiksberg lidt senere. Så kom her. Okay, men jeg vil gerne have en pizza med kan jeg godt få den med nødder? Når du kommer her, så kan du bestille, okay? Men jeg skal have den med nødder. Hvad? Yes. Hallo. Jeg vil gerne have pizza med nødder på. Kan jeg godt det? Ja, det skal vi nok. Kan du godt? Okay. Hvad med, i stedet for at jeg skal dig, så vil jeg gerne have lort. Det er bare ikke. Jeg har ikke tænkt at snakke med dig. Hallo, du skal lægge på! Han har ikke lagt på. Jo, hallo. Hallo. Hvad har han lagt på, deres telefon og sådan der? Nå, han lagde på. Skal vi ikke komme igen? I stedet for at lort, bare fyr af, sige... Nej, du sparer mig langs. Du spiste, du fik en kebab sidst med meget chili, du fik ondt i numsen. Hallo, min ven. Hallo. Ja, min ven, jeg kan ikke snakke med dig, bare kom herop til. Nej, det er fordi sidste gang, jeg var hos jer,
så spiser jeg en kebab, og du putter meget chili i, og min numsehul gjorde meget, meget ondt. Det kom... Det er sjovt, du snakker! Der kom meget, meget lort ud af min numse, og chili, det var meget stærkt. Ja, vi ses. Det er svi. Hallo? Nej. Nej, hallo, ikke gå. Hvorfor ligger de på? Okay. Nu er det min tur. Okay, her. Okay, du skal vælge nummer 1-7. 6. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Jensens spøfhus skal du ringe til. Jeg er så dårlig, jeg kan ikke finde noget sådan noget der. Jo, det du skal gøre, du skal sige, hej, jeg gider simpelthen ikke arbejde hos jer længere. Du skal sige sådan, du skal bare lade som om du arbejder. Jeg melder mig syg. Jeg melder syg, okay. Men hvad skal jeg hedde? Du skal køre den langt, Eikud. Hvad skal jeg hedde? Kasper. Jo, du hedder Kasper. Og hvis jeg siger, jamen vi har ikke en Kasper her. Velkommen til Jensens spøfhus. Jeg kan ikke, jeg kan. Jeg vil få faktisk aftale med. Okay, hvorfor kan du... Okay, jeg finder anden nummer. Nej, ikke SSB. Ring til McDonald's. McDonald's? Ja. Hvorfor kan du få dig selv til at gøre sådan noget der? Jeg ved det ikke. Sig, at du smagte deres chili cheese tops, og du skulle slå rigtig, rigtig meget lort, efter du spiste den, og det brændte bare i røvhullet på dig. McDonald's, de tager den ikke. Du må ikke ringe til den, kan man? Jo. Ja, hallo? Hej, McDonald's. Ja, er det kundeservice? Hallo? Hej, McDonald's. Jeg har jo talt med Kim. Hvad hedder det? Jeg købte en burger hos jer her i går. Hallo, mand! Hallo? Kan du høre mig? Hallo? Hallo! Hallo? Er han dum eller sådan noget? Hvorfor svarede han ikke? Okay, det var min chance. Lad os gå ud. Wow. Okay, kan vi se her? 1-5-2-1 Ja. Burger King. Burger King. Okay. Vi ringer til Burger King. 53-2 5 minutes later. Okay venner, det der sker nu, det er, at mange tager ikke deres telefoner. Så vi ringer til pizzeria. Hvilke pizzeria er det? Den der, hvad? Så tag den, mand. 31-6 Tag Netto. Meld dig syg fra Netto. Okay, ring med hemmeligt nummer. Velkommen til Netto. 2 i køen. Hvem er det ringe? Hvem er det? Nummer 2 i køen. Du er nummer 1 i køen. Ja, hej, du snakker med Kim. Ja, hej. Ja, hej, hvad hedder du? Jeg hedder... Hej. Det er fordi, at jeg var i Netto her i forgårs. Der var en person, som kom over til mig, og det var en medarbejder. Og han kom med en pose chips over til mig, og sprang den ansigtet på mig. Ja, det kan jeg godt forstå. Det skal han da heller ikke gøre. Nej, og det gjorde ondt. Jeg fik en sugarpop i hovedet. I mit øje, den stak bare. Jeg har gemt den der, det var ikke en sugarpop forresten, det var en osterreje. Jeg har stadig osterrejen herhjemme, som et bevismateriale. Kunne jeg bruge det til noget? Det ved jeg sørme ikke. Ved du hvad jeg skal gøre? Jeg tager den osterreje og kaster den på den person igen i Netto. Ja, nu skal du ikke passe på os selv, så det er jo ikke meget bedre end det han har gjort imod dig. Så, men jeg synes du skal skrive en mail til os i stedet så. Eller ringe igen på mandag, når vores kundeservice er åben. Ja, men jeg har det bare sådan... Jeg synes bare ikke det er okay. Altså... Ja, det er absolut heller ikke. Men hvis du også begynder at kaste noget efter ham, så vil man sige, at så er du måske ikke meget bedre end han er. Jeg kaster en skumfidus efter ham, så hvis det er, det skal være en osterreje. Jeg tror ikke, det er et spørgsmål om, hvad du kaster, men at du kaster noget. Ej, hvorfor skulle du skille mig ud på den der måde? Jeg skiller dig heller ikke ud, men du lytter ikke til, hvad jeg siger. Jeg har ikke mulighed for at hjælpe dig. Du skal enten skrive en mail, eller... Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Hvad laver du herinde? Lyset er ikke godt for hendes øjne. Ej, hun har lavet lort. Jeg kan lukke den sådan. Sig, at du gerne vil have et job hos den, og spørg om du får gratis mad, når det er, at du har fået arbejde hos den. Det er sjovt. Hej, hvem taler jeg med? Hej.
Ja, hvad hedder du? Hvad hedder det? Du taler med Kim. Hvad hedder det? Jeg ringer faktisk bare lige for at høre, om I søger nogle medarbejdere. Nej, ikke. Alt? Altså, jeg kan være kok, jeg kan være chauffør, jeg kan være alt? Fint nok, ja. Men nej, ikke nu. Er du sikker? Hvad betyder det, sikker? Jeg spørger bare, altså 20 kroner i timen, det er billigt, mand. Hvad vil du sige, det er gratis, ikke? Hvorfor? Hvad betyder det, hvorfor, mand? Hvad siger du? Hvilken bud det? Hvad? Bare. Hvad? Hvad? Jeg forstod ikke, hvad han sagde. Hvad sagde han? Jeg ved det ikke. Yeah. jeg har en idé. Venner, I kender godt de der gratis liggepinde der, man får fra pizzerier nogle gange, ikke? Ja, jeg prøver, jeg har en god idé. Er det min nummer? Ja. Ja, hej, du snakker med Mustafa. Ja. Ja, hej. Det jeg vil lige høre, har I slikkepinden? Om I har slikkepinden, nej. Får man ikke gratis slikkepinder, der er, man bestiller noget hos jer? Nej, det gør I ikke. Hvorfor gør man ikke det? Det er ikke særlig god service, men det er ikke særlig god service, hvis der er, man ikke får gratis slikkepinde. Nej, det kan jeg ikke hjælpe med. Jamen, jeg har 10 børn, og ja, de forventer okay, at have jo slik fra jer, når der er, vi køber noget. Sådan er det jo. Får man så en pose? Det ved jeg ikke. Får man ikke en pose slik? Lidt blandet, blandt selv slik, eller? Nej, det er jo ligesom pizzeria, du ringer til. Skal du bestille eller hvad, så jeg spørger med en anden? Ja, okay, jeg vil gerne bestille en burgermenu. Hvor meget koster den hos jer? Ja. Hvor meget koster den hos jer? Den koster 71. Hold da helt op, det var sgu noget af. Wow, ja, sådan er det. Meget dyrt. Nå, godt. Hej. Også, nej, hey, du skal ikke lægge på. Jeg har ikke tid, vel? I har ikke nogen kunder. Jeg holder øje med jeres butik hver eneste dag. I får bare simpelthen ikke nogen kunder. Nej, så, altså sådan er det bare. Det gider jeg simpelthen ikke. Det er simpelthen for en. Ja, okay. Okay, vi ringer til den sidste person. Ja, hej. Du snakker med Jan. Yes. Jeg ville høre, hvor meget koster sådan en pizza hos jer? Det er forskelligt, hvad det er, du skal have. Det er bare, jeg skal bare have en pizza, som ikke smager af sure tær, fordi at jeg tror, I har pillet jeres tær, imens jeg lavede min pizza sidste gang. Så jeg skal lige høre prisen, om jeg kan få den billigere den her gang. Det, der var bare nogle små hår i min pizza sidste gang, og den smagte bare meget af sure tær. Og tånegle. Jeg fandt en negl i min pizza. Så. Okay. Ved du ikke det? Hvorfor? Nej. Ja, det var det hele? Ja, jeg skulle bare have en pizza. Hvor siger man, at du skal have? Jeg skal have en pizza. Jeg skal bare have en pizza uden tånegle i. Og uden hår, og uden altså. Nå, så vi, måske vi har det ikke, så får vi nogen anden. Nå, så I har kun pizza med tøjnøjl i, eller hvad? Yes, men. Yeah. Nå, ej, ad. Yeah. Kan jeg få lort på? Okay. Nej, jeg lægger på først. Hej. Du har ikke startet videoen, det kunne jeg have startet. Nej, jeg troede, jeg godt kunne få mig selv til det. Jeg kunne ikke få mig selv til sådan noget der. Spurgte jeg tænker, vi har hørt nok fra dit liv i dag, Ayud. Nø! Det ved jeg ikke. De grømmer! Okay, venner. Han har ikke fået slag i så lang tid, jeg mener det. Slip på mig. Ayukud YouTube-kanal. Ayukud underskrift. Tusind tak, fordi I har set med i den her video. Det betyder rigtig, rigtig. Husk at abonnere til min storebrors kanal. Jeg har længere med beskrivelsesboksen. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Det er virkelig en f***ed video, jeg mener det. Hvorfor skal jeg overhovedet putte den her video ud? Bye.